På historiskatlas.dk kan du gå på opdagelse i tusindvis af lokalhistoriske fortællinger. Her finder du fakta, sagn, billeder og referencer om alt fra runesten og fredede bygninger til slagmarker og slotte. Og hvis du selv har viden at dele ud af, kan du oprette en profil på Mit Atlas. Når du går på opdagelse i de mange historier, vælger du selv, om du vil se kulturinstitutionslaget, hvor arkiver, museer og biblioteker deler deres viden om den lokale historie. Eller om du vil se borgerlaget, hvor andre historieinteresserede danskere byder ind med viden. Du kan selvfølgelig også vælge begge dele. Gennem en række søgeparametre kan du nemt finde de fortællinger, du søger. Du kan blandt andet vælge mellem et væld af emner eller bestemte historiske perioder. Ved du lige præcis, hvad du leder efter, kan du også bruge søgefunktionen og finde informationer om netop det, du er interesseret i. Og hvis du hellere vil bevæge dig rundt på det interaktive kort og undersøge de fortællinger, du falder over, kan du selvfølgelig også gøre det. Når du klikker på en fortælling, får du adgang til spændende viden og fascinerende historiske billeder fra området, som du også kan dele med dit netværk. Du har endda også mulighed for at se, hvordan det område, du kigger på, har set ud gennem tiden. Du kan vælge blandt en lang række moderne og historiske kort i menuen. Og slår du skyggekortet til, træder landskabets topografi med bakker og dale tydeligt frem for dig med en 3D-effekt. Tidsluppen giver dig mulighed for at lægge et historisk eller moderne kort oven på dit baggrundskort. Du kan trække luppen rundt overalt på kortet, og du kan også justere på størrelsen og transparensen på det område, luppen er på. For at zoome ind og ud, kan du bruge knapperne i nederste højre hjørne eller scrolle på musen. Når du klikker på grænser i menuen, kan du blandt andet undersøge sognegrænser helt tilbage fra 1660. Vælg blot den administrative enhed og det tidspunkt, du vil undersøge. Hvis du derudover vil se, hvordan grænserne har ændret sig gennem årene, skal du bare vælge et nyt årstal på tidslinjen i bunden af skærmen. Vil du vide mere, så kan du tjekke historiskatlas.dk på både mobil, tablet og computer. God fornøjelse.